Forstå alfanumeriske tegn, eksempler og anvendelser. Alfanumeriske tegn er en kombination af bogstaver og tal. Denne type tegnsæt anvendes bredt i datalogi, især i programmering, dataindtastning og informationsbehandling. At forstå alfanumeriske tegn er essentielt for computerentusiaster, da de udgør grundlaget for forskellige kodningssystemer, herunder ASCII, American Standard Code for Information Interchange og Unicode. Alfanumeriske tegn består af de 26 bogstaver i det engelske alfabet, både store og små bogstaver, og de 10 cifre fra 0 til 9. Disse tegn kan kombineres for at danne identifikatorer, adgangskoder og andre stringtyper, der er nødvendige for forskellige computeroperationer. Eksempler på alfanumeriske tegn. Store bogstaver, AZ, eksempler inkluderer A, B, C til C. Disse bruges ofte til variabelnavne i programmering, hvor forskel på store og små bogstaver er vigtigt. For eksempel er variablen varname forskellig fra varname. Små bogstaver, AZ, eksempler inkluderer A, B, C til C. Disse er også vigtige i programmering og dataindtastning. I mange programmeringssprog bruges små bogstaver til nøgleord og kommandoer. Cifre 0-9 sur smiley. Cifrene fra 0-9 anvendes hyppigt i datalogi til numeriske operationer, dataindeksering og lykkeregnere. For eksempel repræsenterer cifret 7 i strengen ABC7 et alfanumerisk tegn. Blandede alfanumeriske strenge, en kombination af bogstaver og cifre, danner blandede alfanumeriske strenge som ABC123, UCID456 og PAS080. Disse bruges ofte i brugeridder, adgangskoder og serienumre. Anvendelser af alfanumeriske tegn. Alfanumeriske tegn er afgørende i forskellige anvendelser inden for datalogi, herunder. Programmering. I programmering bruges alfanumeriske tegn til at navngive variabler, funktioner og klasser. For eksempel intmain123 i C++ eller defunct45 i Python. Dataindtastning, formularer og databaser bruger alfanumeriske tegn til at fange og gemme information. For eksempel kunne John Doe 89 være et brugernavn i en database. Kryptering, stærke adgangskoder kombinerer ofte alfanumeriske tegn for at øge sikkerheden. For eksempel er PSSW08123 mere sikker end blot password. Identifikatorer, unikke identifikatorer som produktkoder, nummerplader og personnummer bruger ofte en blanding af alfanumeriske tegn. For eksempel AB1234CD. Filnavne. I operativsystemer kan filnavne være alfanumeriske, hvilket giver brugerne mulighed for at skabe let genkendelige navne til deres filer. For eksempel rapport 2024 DOCX. Formatering og standardisering. I mange systemer følger alfanumeriske tegn specifikke formateringsregler. For eksempel tildeles hvert tegn i ASCII-standarden en unik numerisk værdi. Denne standardisering gør det muligt for computere at behandle og vise tekst konsekvent. Desuden udvider Unicode ASCII-standarden ved at inkludere tegn fra flere sprog og symboler, hvilket gør det muligt at håndtere en bred vifte af alfanumeriske tegn globalt. Konklusion. At forstå alfanumeriske tegn og deres anvendelser er grundlæggende for enhver, der er interesseret i datalogi. Disse tegn er en integreret del af programmering, datastyring, kryptering og mere. Efterhånden som teknologien udvikler sig, forbliver rollen af alfanumeriske tegn afgørende for effektive og sikre computeroperationer. Se flere videoer som denne i den tilhørende afspilningsliste eller den anbefalede video i beskrivelsen af den video, du lige har set.